Værsgo, Martin. Og jeg skal lige tænde apparatet her. Hvor er det væk? Så begynder der snart at ske noget. Du virker. Ja. Ja, det skal jeg nok. Jeg vil rigtig gerne læse en lille bitte uddrag af småbogen Gavekultur. Så jeg har fået Jan til at kopiere. Det blev lidt stort her. At være rig eller fattig er altså ikke på nogen som helst måde uomstødelig kendetegn eller udtryk for, at man er højt udviklet. Udviklingens mest ufoldbarlige kendetegn viser sig ikke i form af, hvor meget man ejer, men derimod i form af, hvor meget glæde man er i stand til at føle ved at yde sin næste noget af dem, man ejer. Vort forhold til dette at give er vort forhold til udviklingen. Herpå ses det, hvor man står. Herpå ses det jordiske menneskes afstand fra at være et færdigt væsen. Hvilket vil sige, at den væsentilstand, der er i livets bog, udtrykkes som det rigtige menneske. Dyrets natur er princippet at tage. Det virkelige menneskes natur er princippet at give. Gaveprincippets udvikling er altså verdens frelse. Og vi bliver da også vidne til, at dette princip er al visdoms sjæl, og på en særlig tilpasset måde er det væsentlige i de nugældende største verdensreligioner. Der findes mangfoldige former for overførsel af værdier fra det ene menneske til det andet, der officielt går under begrebet gaveydelser. Men der findes i virkeligheden absolut kun én eneste måde, ved hvilken en værdioverførelse fra det ene menneske til det andet, kosmos set, er en absolut gaveydelse. Denne måde manifesteres kun, når gaveydelsen er identisk med en absolut 100% frigivelse af en værdis overførsel fra giveren til modtageren. Hvis der er blot den allermindste skygge af forventning om gengældelse på en eller anden måde, der er overførelsen i virkeligheden kun en maskeret forretning. Der er gaven jo kun en salgsvare, for hvilken den forventede gengældelse er betaling. Og er det ikke netop denne forventede betalings udeblivelse, der skaber så meget uvenskab og bitterhed mellem væsenerne? Hører man ikke ofte folk forbitret sige sådan noget som, her har jeg gået og gjort så meget for ham eller for hende, her har jeg hjulpet ham til det eller det, her har jeg givet ham så mange ydelser, og så regner han mig alligevel ikke for noget som helst. Han kan udmærke til hensyn til de andre, men jeg bliver altid tilsidesat. Men hvad er det her, vi bliver vidne til? Er det ikke netop dette, at vedkommendes ydelser ikke var 100% frigivelse, men havde hemmelige klausuler? Er forbitrelsen ikke en afsløring af en forventet betaling i form af en behagelig gengældelse? Og skyldes samme forbitrelse ikke netop denne betalings udeblivelse? Den virkelige absolute gave er hellig og kan aldrig nogensinde afføde andet end glæde for sin giver, i det den kosmisk set kun kan være en udløsning af kulminerende kærlighed, hvilket vil sige en 100% følelse af lykke, udelukkende ved at give. Kærligheden har ingen som helst tilknytning til at fordre. Den søger ikke sit eget. Den måde, et menneske giver sin gave på, bliver altså målstokken eller kendetegnet for, hvor langt det står fremme i virkelig kultur eller ånd. Hvis væsen er i stand til at give en gave uden på basis af den allermindste fordring om gengældelse, men derimod yder den med 100% frigivelse af modtageren, hvilket vil sige, giver den med en hemmelig, hellig forpligtelse af sig selv til aldrig nogensinde på grund af gaveydelsen at føle det mindste gran af bitterhed eller indignation imod gavemodtageren, ganske ligegyldigt, hvorledes han så end måtte handle imod en i fremtiden. Ligegyldigt, om han på alle måder tilsidesætter en til fordel for favorisering af andre personer,
han måtte finde behag i at omgås eller føle lyst til at yde sin sympati eller velvilje. Der er ens ydelse en virkelig gave. Ligegyldigt hvad gaveobjektet så end måtte have været, ligegyldigt om det har været ydelse af rent læme eller mental arbejdskraft, eller det har været materielle genstande, gods eller guld. Til da er man virkelig nået til et trin, hvor kærligheden og ikke selviskheden har været det højeste dikterende moment i ens bevidsthed. Da har gaveydelsen allerede betalt sig selv i form af den guddommelige fornemmelse af kontaktskabet med livet og dermed følelsen af at være et med faderen. I samme grad som en gave afviger fra at være givet under disse forudsætninger, i samme grad er den et falsum og dermed ude af stand til at være udtryk for virkelig kultur og vil således uomstødeligt være identisk med en af de mange realiteter, der indeholder menneskets tilbage i primitivitet og nedværdigelse, forfølgelse og lidelser. Men igennem modgangens tårer bliver selviskheden knust, og den forlorne søn ført tilbage til livets kurs, lærer at give på den rigtige måde, bliver i kontakt med verdensaltet, træder ind i rækken som guddommens redskab for den største og fuldkomne gaveydelse, den altilgivende evige kærlighed. Og dermed bliver det virkelig, virkelighed saligt er det at give, hellere end at tage. Til kun i enhver fuldkommen uselvisk gaveydelse til sin næste kommer den evige faders stråleglans til syne. Kun her mærkes hans direkte nærhed, og ingen kommer ham nærmere end den, der har så stor kærlighed, at han våger sit liv for at redde sine medvæsener. Det er livets største åbenbaring af princippet at give. Det er modellen for al fuldkommen væremåde. Kun igennem kulminationen af kærlighed kan en virkelig gave fødes. Og kun gennem væsenernes indbyrdes ydelse af en sådan gave til hver andre, kan en varig fred og fuldkommen harmoni blive lysende og afsløre mennesket i Guds billede. Det var småbogen, der hedder Omkring mine kosmiske analyser, vejen til indvielse og gavekultur. Og vi tre, vi får, som sagt, repræsenterer jo fonden Det Tredje Testamente, også i disse ret hårde tider. Det taler vi ikke om i dag. Don't mention the war. Så det taler vi ikke om. Så det er, jeg må tage hatten af for de damer, som stod i fonden, blev i fonden og trådte ind i fonden, da det så værst ud. Kommer de evigheder for. Og så vil jeg bare sige, nede på hjørnet der, det med gavekultur, og så i praksis, vi gør det jo ligesom inderne har gjort i 5.000 år i deres ashrammer i Indien. At de giver frivilligt, dem der har lyst til at give frivilligt. Derfor har vi sat sådan en kasse dernede, der hedder gavekasse, og vi plejer at have en lille bitte kasse inde i studiet, og nu er der stor fest, så er vi en stor kasse. Det er valgurene, for det ikke skal være løgn. Jeg har fået over for Porsche-system, som vi har meget vel arbejder for. Så vi har fået en valgurene. Der kan man selv vælge, hvad man vil gøre. Og der står, hvis der er nogle andre former for valuta, også de nordiske, og der findes MobilePay derhenne, og hvis man vil give gaver, så kan man på MobilePay, så skriver man bare gave. Fordi hvis man vil købe, og der er et nummer derovre, og udover de fire bøger, I har fået af den glade gavegiver fra de varme lande, helt nede fra Sinai i stedet, der tror jeg nok det er, eller Egypten, eller hvor pokker det er, så kan I ellers købe bøgerne til kostpris hernede, og så hvis I vil købe til på MobilePay, så skriver I bare bog i stedet for gave. Og så ved vi, at det kommer i bogkassen i stedet for gavekassen. Bøgerne de kører deres eget kredsløb, så vi kan genforny dem. Og så vi hele tiden kan genforny bøgerne. Det er jo vigtigt, for der er jo efterspørgsel på dem. Og er der noget, vi har glemt at tale om sådan? Ellers? Er der noget, vi skulle sige? Jeg synes, der er et eller andet, vi har glemt, men jeg kan ikke lige komme på det. Altså, vi skulle slå slaget. Det kommer nok. Men jeg vil sige, at sommerskolen, det er også en gave. Vi har det her den første uge i juli for 8. gang. Det er noget med 4-tabellen den her gang. 4, og det er 8, og det er 4 gange 4, det er 16. Så det er 4 gange, vi har holdt den her fest nu. Det er 8 gange, vi har holdt sommerskolen til sommer.
Og det er 16. år, vi har holdt udstillinger. Så 4-8-16. Så der er noget, der går op i 4, noget med 4, hvad det så ikke betyder, at dem, der har bestand på det der med urologi. Der må betyde et eller andet. Der er fire ben på bordet, det står fast ned. Hvad er det for noget? Nå ja, sommerskolen, som ligger hernede på Grabber, det er også den samme pris på 8. år. Første år, der Rolf Elving og Søren Jensen og alle mulige var nede i Stensbæk Højskole, nede på Heden, dernede i Sønderjylland, hvor ingen kunne finde frem. Så har vi flyttet det til Kragsbjerggård, der er den blevet solgt til nogen, der bød en højere pris end Bente og Leif. Og de kan ikke finde ud af at drive der, og besøgstallet er gået ned på det halve, og de ringer og spurgte Leif, hvordan man driver sådan et sted. Han har fundet et nyt sted, og det er det gamle jernbanehotel i byen. Og det er City, det hedder faktisk City Dan Hosten, og der kalder vi det sommerkurs i det tredje. Sådan så ikke vi forskrækker folk med det tredje testamente, der er nogen, der bliver vildt bange. Så vi giver det tre linjer nu. Det tredje testamente, Martinus åndsvidenskab, og det ved folk ikke, hvad er, så kalder vi det alkærligheden, det kan folk jo godt lide, så kalder vi det alkærlighedens videnskab. Der er tre linjer på, så kan man selv vælge, hvad man synes, der er godt. Og det vil sige, alkærlighedens videnskab, det er noget, Martinus selv kalder det. Vi bruger ingen ord i nogen steder, som Martinus ikke selv har brugt. Fordi så var vi jo i Ovolby eller i nogle af de skriftkloge efter os, at det må man ikke. Og det gør vi selvfølgelig ikke. Vi holder os strikt til, hvad han selv siger, og går ikke et streg over. Jeg tror, der er noget, vi må. Nej, men lige med hensyn til Odense, jeg tror godt, det kunne. Med hensyn til Odense, der er det, der er bad og toilet på hver værelse. Det skal vi bare lige sige, så det er lidt op i graderne også. Og vi får det helt for os selv. Helt for os selv. Og Kongens Have ligger lige over for, at man kan gå tur i. Og så er det lige en station. Og gratis parkeringsplads 300 meter væk. Ja, er der så mad, buffet og magt? Der er tre måltider i det. Man betaler kun for kosten. Og undervisningen er gratis. Her som også. Altså, vi har ikke noget med navnskilte rundt om hundetegn, rundt om halsen, at du hører til. Den og den gruppe. Alt er frit. Det er det befriende, vil jeg nok sige. Ja, men der er run på det derovre. Vi har lejet alle fire etager. Der er 99 sengepladser, og der er, hvis alle vil have enkeltværelser, så kan der være 39 mennesker. Men der er ved at være fyldt op, så meld jer til hurtigst muligt. Mange af jer har meldt til herinde, men meld jer til hurtigst muligt. Der er spændende undervisning derovre. Der er noget at glæde jer til. Ja, så siger vi tak.